one. Oh man. Is this guy? Yeah. Yes, yeah. Yeah. Yeah, yeah. And they're gonna Yeah. Nah.
치긴 한데. Pretty good. Det er bare hønerne, der hygger sig. Ja. Prøv at se, den har lidt skæg her. Krabskæg. Må man egentlig æde dem der? Hønerne? Ja. Jeg ved faktisk ikke, om de... Jeg tror ikke, de er så glade for det. Det er de ikke så glade for.
Luna. Yeah. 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 Yeah.
Yeah. Vi kan løbe lidt. Ja.
Esa luna. Ha ha ha.